Ja, det er helt venstre. Jeg er lige over. Patrick. Hallo Patrick, kan I ikke dække vores højre, mens vi rykker helt venstre? Så det ikke bare plukker fra jer. Du rykker tegn midt. Jeg er venstre, for jeg har røg. Ja, vi rykker tegn midt. Patrick, tegn midt. Okay, kør langt. Tegn midt? Ja. Ja, åbenbart. Nej, tegn venstre. Venstre? Okay. Ja, venstre. Så rykker vi altid venstre. Det er jo sagt lige for dig. Nu løber du bare, ikke? Ja. Hvad laver du? Og så skal vi vinde. Må jeg lige prøve at skyde dig i maven? Ja, det må du godt. Ja. Nej, du må sgu da, fordi jeg skyder ham der lige i maven. Ja, han skyder også. Nej, det var det. Det er ham der, du skyder lige i baghovedet. Han skyder ham lige i baghovedet. Du siger Patrick, du tør ikke. Bare det der. Sig mig, det er bare, hvis ikke I ved det, ikke? Det er for vildt. Så for noget. Ja. Var det ikke dig, der sagde før, vi skulle vinde? Ja. Var det ikke dig, der sagde før, vi skulle vinde? At vi skulle vinde? Nok. Jo, vi skulle vinde. Er det ikke det, vi har gået efter hele dagen? Au! Hænger fast, ikke? Nej, det ved jeg ikke. Så jeg er gået efter at rulle mig lidt i mudder, men der er det færdigt. Er vi i gang? Get the fuck down! Patrick! Røg! Du smukker? Du smukker! Patrick! Gå foran! Du gør det bare for at gøre det. Den vej der. Bare lige over her, modsten. Fuck dem op, I! Fuck dem op, kom så! Er du nej for dem? Ja, jeg kan finde dem. Har den lige her? What the fuck? Der er en dernede. Ah. Har klart. Det er lige fra for mig. Nå, jeg kommer gange. Det skal vente til, at der kommer ordentligt gange. Oh shit. Ude for transformatoren. Shit, man. Prøv at se kuglerne. Holy shit. Hvad gør vi? Jeg gør ikke. Jo, bare over her. Du kan godt komme lidt frem her. Pas på, Patrick. Pas på, Patrick. Ja, det er højt. Load it. Jeg har ikke noget våben. Dækker I mig? Ja. Den gik så pænt meget ud. Venstre kast. Ja, så vi rykker lige videre. Det er transformatoren! Hvad siger du? Bare her, så vi kan rykke op. Patrick. Patrick. I er død. Har du den? Jeg har kastet den, den døde. Ja, nu. Kniv. Hvor langt kastede du den? Kniv! Hvad? Kniv! Nå, jeg tror du sagde bliv. Anton, ja. Højre, op højre. Fuck sake. Anders har højre. Højre. Shit, vi bliver bollet, hvis ikke snart vi gør et eller andet. Fuck det Hold den og få den på gang inden, før den er kastet. Det er den længste smoke nogensinde, der. Hold nu kæft. Åh, oh, shit. Den var ikke gået her, men det kan jeg godt se. Ah, så var der fuck. Der skal luft. Der skal åbnes. Åbnes mere, Patrick. Nå nej. Jo, den skal. Prøv at skal kun få luft. Jeg har tændt det ved at føre de sted. Lige frem. Kom nu.
Jo, sådan der. Jeg skal bare lade den lidt mere. Nu. Ja, perfekt. Lige der. Ryger den? Ja, ryger. Ikke rigtigt, synes jeg. Åh, oh, prøv at se, nu gør den. Sådan. Vum. Det ligger lige der. Vi rykker op! Den ligger lige her et eller andet sted. Kan du se der? Det ligger en eller anden sølvpapirskugle. Ja. Der er ikke tændt. Der er stadig lidt smule af. Det kan... Ja. Bare kast. Herovre til højre. Patrick. Hvor er lighter det der? Ja. What? Godt skud! Herop til højre. Hvor er? Lige herop. Lige i bunkeren. Op i bunkeren lige her foran. Nu er vi lortet ud. Hvad så? Ram! Det er smukt. Rosrøg. Det er bare blandet på røgkældet. Så brænder det lidt bedre nemlig. Ja, det ligner bare sådan en bordtennisbold, der er farvet. Ej, det er sølvpapir. Anton. Der ligger en lige her fremme. Op i anden rej, eller lige her nede i grøften. Ja, hvor er det op? Så har han kravlet hen. Den ene er den brokkesål. Det var bare...